Du godt. Du skal bare vente lidt. Hej og velkommen til den her video. I dag der skal jeg filme et glow up, fordi at jeg har bestilt tid til frisøren. Jeg har lige fået lavet lash lift, og så skal jeg finde mig en smule nyt tøj. Jeg føler, at der skal ske noget. Jeg har haft det her hår sådan i al den tid, hvor frisøren har haft lukket og sådan nogle ting, så jeg har bare virkelig brug for at blive klippet. Jeg plejer over sådan at have hår sådan nogenlunde hertil, så det tænker jeg, at det er det, der skal ske i dag. Og så fik jeg lavet lash lift hos Take a Break Spa. Jeg vil så dog sige, at det har jeg ikke været 100% tilfreds med. Jeg måtte ind og få lavet det om og sådan nogle ting, så næste gang jeg skal have lavet det, bliver det nok ikke der, der bliver det nok et andet sted. Men i hvert fald så er det sådan okay nu. I kan prøve at se her. Det her, det er sådan det øje, der sådan gik godt. Og så er der det her øje, det er sådan, det er ikke lige så bukket, men det er okay. Da jeg havde fået det lavet første gang, og jeg kom hjem og sådan nogle ting, der så det egentlig okay ud. Jeg synes faktisk, det her øje var bukket for meget. Det gik næsten sådan bagud igen, så det var lidt voldsomt. Men jeg sådan tænkte, det går nok. Det kan være, at det sådan falder lidt ned eller et eller andet. Men så næste dag, jeg vågnede, så var det fuldstændig sådan krøllet. Mine vipper var sådan helt, det lignede jo ødelagte, så jeg sådan lidt i panik. Så skrev jeg så til dem, og så fik jeg lov til at komme ind, og så kunne de så rette op på det og gøre noget. Så det er sådan blevet okay nu. Men jeg synes ikke, det er det bedste resultat, så. Men de var fint nok søde, det er slet ikke det, men jeg kommer der bare igen, det tør jeg ikke. Så jeg tænker bare at finde et andet sted fremover. Men det er i hvert fald, selve det at få lavet lash lift, det gør en stor forskel for mig, så det er jeg rigtig glad for. Og som sagt, så skal der ske en masse med håret i dag. Det her, det er mit naturlige hår, når jeg ikke rigtig gør noget ved det. Jeg har bare vasket det med shampoo balsam og lidt hårolie bagefter. Og faktisk også lavet det lufttør. Jeg har en frisørtid hos min frisør herinde i byen, som hedder Wooma Studio. Jeg har været en gang før i deres Wooma Yard, som er sådan et andet sted. De har sådan to afdelinger. Og i dag skal jeg prøve den anden afdeling med en anden frisørpige, fordi at der simpelthen ikke var tider overhovedet hos hende den anden. Men jeg tror også, det her kunne blive rigtig godt, så det glæder jeg mig til. De er rigtig, rigtig dygtige derinde, så jeg glæder mig bare virkelig meget. Så der vil jeg tage hen nu. Ja, det er så fint. Ja. Så er jeg kommet ind i min yndlingsbutik, som er Samsø på Købmagergade. Og jeg har fundet lidt frem, som jeg skal prøve fra lidt forskellige brands. Så det, der er så godt ved den her butik, det er, at de har så meget forskelligt. Så det vil jeg prøve. Den første er den her mega flotte blus. Jeg er helt vildt smuk, så selvfølgelig faldt det for den her. Det er nogle dage senere, og jeg har været til frisøren. Jeg vil lige snakke lidt mere om det lash lift, jeg har fået lavet. Fordi inden jeg fik lavet lash lift, der brugte jeg den her serum fra X Lash, som er super god. Jeg synes, jeg har fået rigtig gode resultater. Og nu her, hvor jeg har fået lavet lash lift, som sagt, så har jeg ikke været super glad for det. Men jeg vil gerne have lavet lash lift sådan fast fremover nu. Så derfor vil jeg gerne passe ekstra godt på mine vipper, så jeg bliver ved med at bruge serum. Og så har jeg købt den her olie, som skulle være rigtig god til vipperne især, som jeg bare putter på med sådan en børste. Her kan I se, hvor jeg lige har puttet olie på. Jeg tænker også, at jeg skal farve min bryn. Det plejer jeg nemlig at gøre selv herhjemme, så det vil jeg gøre nu. Så er jeg lige gået ud på badeværelset. Og det, jeg bruger til at farve min bryn med, det er de her produkter fra Reflektosil. Jeg bruger sådan en væske og farve. Og jeg bruger den, der hedder Naturbrun. Så det skal jeg lige blande op. Så har jeg bare sådan en lille bær her, hvor jeg har puttet lidt farve ned i. Og så skal der noget af den her. Jeg har den, der hedder Cream, fordi den er lidt nemmere at håndtere. Den er nemlig sådan tykkere i konsistensen. Og der putter jeg bare lige et par dråber ned i. Så skal det bare blandes. Og så når det er blandet sammen, så er det bare sådan ned. Og så tager jeg det bare lige i min bryn i sådan cirka 5 minutters tid. Det var det første bryn. Så skal jeg bare vente lidt. Så er det tid til at fjerne det første. Så tænker jeg lige, at jeg vil vaske mit ansigt og gøre det lækkert med en masse god produkt. Så har jeg lige taget min make-up-taske herinde i soveværelset, fordi der er virkelig, virkelig godt lys lige nu. Så jeg tænkte, at jeg ville lægge lidt make-up herinde til det store spejl, jeg har stående her. Jeg har købt de her to concealer, som er den samme, bare i to forskellige farver. Det er Maybelline's Fit Me Concealer, som jeg har hørt rigtig godt om, og så er den jo bare mega billig. Så den skulle jeg selvfølgelig lige prøve, fordi den har jeg faktisk aldrig prøvet før, så jeg tænkte, nu
skal jeg prøve den. Jeg bruger ikke særlig meget makeup hjemme, men jeg bruger en lille smule, når jeg sådan vil gøre lidt ud af mig selv, så det vil jeg gøre i dag. Jeg tænker, at den lyse af farverne er til under øjnene, og så bruger jeg den mørke, sådan, hvor jeg lige sådan har brug for det. Så fik jeg dækket, hvad jeg lige synes. Så bruger jeg en smule bronzer, og det er NARS Laguna. Og den her, den har jeg seriøst haft siden 2G. Det er efterhånden en del år siden, så den holder altså virkelig godt, men jeg bruger heller ikke vildt meget, så... Og så bruger jeg en smule highlighter, som er Soft and Gentle fra MAC. Bare lige på den højeste bronzer her. Så plejer jeg at afslutte med Trumborgs Rose Water Spray, som jeg er virkelig glad for at bruge, men er desværre løbet tør. Jeg tror, jeg har haft sådan 4 af dem eller sådan noget. De er virkelig, virkelig gode. Både sådan efter makeup, inden makeup, når man lige sådan har brug for lidt frisk i ansigtet, det giver sådan en god glød. Jeg glemte lige at sætte min øjenbryn, og det gør jeg med en Clear Brow Gel fra Anastasia. Jeg har også købt en smule nyt tøj, så det vil jeg hoppe i nu. Klippet en hel del af, som I kan se, og jeg er blevet så glad for det. Jeg har haft det her før, men fordi frisørerne selvfølgelig har haft lukket, så var det virkelig groet langt. Så er der også sket noget, som man ikke lige kan se, når jeg har tøj på. Jeg har været inde hos en plastikkirurg og får fjernet 5 modermærker, så jeg har 5 steder på min krop, hvor jeg ligesom har nogle tråde, jeg skal have fjernet her om 2 uger. Så det glæder jeg mig virkelig meget til, og så skal jeg lige have sådan nogle plaster på i nogle måneder, og så er jeg altså fri for dem. Så det her er det færdige resultat af mit glow up. Jeg er super glad, og jeg er bare klar til sommer nu. Tak fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide videoen, og så må I have det dejligt, til vi ses igen. Hej!